I sidste uge var mine små frø begyndt at spire. Nu er jeg spændt på at se, om der snart er ved at komme bønner på. Nej. Du godeste. Jeg skal da lige lov for, at der er sket noget. Det var da utroligt. Lilian, hvad gør du for at få alle de her ting i drivhuset til at gro? Vi vander det godt, og så snakker jeg med det. Hvorfor snakker du med planterne? Det gør jeg bare. Altså, det ved jeg ikke. Jeg er ligeglad, hvad folk de tænker. Det er jeg. Hvad tror du, der folk tænker? An Volk und an Reich, an unsere deutsche Nation. Unser deutsches Volk siegt ein! Hun er fandme det skør, når hun taler med planterne. Og det er en mariehønner, du må ikke være der i. Du spiser bare det. En lille frækkert. Og snakker jeg om med insekterne, at de kan komme ud. Kan du komme væk? Det skal meget gerne nok få stopper for her. Det var lige tornadoen, der blæste. Farvel, planter. Vi ses over middag. I orden. Det er ligesom om de sagde noget igen. Tak for snakken. Tak for røg. Selv tak, sagde Kraven og fløj.